real sees. Kan du huske det, jeg snakker om, at det blev, blev nat og dag, ikke? Okay. Sådan. Nice, nat. Så ikke så mørkt, mørkt og dystert længere. Mm. Oh, give me no, those orbs. Giv mig dem. Kom med dem. Jeg er herovre. Jeg ved ikke. Jeg vil gøre hvad som helst, jeg skal bare have. Kom on, jeg skal lige så sige, at jeg ikke ramme ham. Jeg gemmer det også her. Oh shit! Det er gemt sig. Så. Gotta break them boxes. Break them boxes. Oh shit. Oh shit. Oh, det er god gammel platform, det der. Nemlig, lige til. Hvad? Oh. Det er en anden brød, eller hvad? Hvad siger du? Er det en anden brød, eller pizza brød? Ja. Det ser sgu sådan ud. Oh. Hvad, hvor kan jeg så bruge det her? Don't know. Egentlig meget smart måde at få det på. Ja, okay. Ah, måske til den der. Jeg ved ikke, hvad de gør. Nej. Dejligt. Skal jeg ikke bruge mit hoved? Let's get up on that machine and break the mirror diverting the precursor beam. Nå, han siger, at jeg skal ødelægge spejlet. Tak, Dax. Tak skal du kraftedeme have dig. Det er en dejlig, han ved så meget. Eller bedste ven. Ah, no! Fint. No! No! Ja! Jim, oh. Hvad? Oh shit, nu ødelægger jeg kameraet. Jeg ødelægger spillet. Hvad er det her? Der er en, Yeah! Ah! Aha! Dexter ved alt. Så kan man passe lige tage den, når man lige har smadret den der eco plant, eller hvad det er, det der. Det er et spejl. Ah nej, men jeg snakker om selve facilityen der. Det var sgu da flot. Det er det, man skal bruge det til! Oh my god! Må heller lige gøre det her først. Yay! Woo! Hemmeligt rum. Yeah. Pounds. Og så ud igen, før de lukker os ind. Han løber tør for blå ego, ja. What? Åh, okay. Jeg tror ej, nu er det jo inverted igen. Ah. Aha! Så skal jeg derover. Det havde jeg helt glemt, det der. Det kan jeg overhovedet ikke. Det kunne jeg jeg troede, det ville komme lidt senere i spillet. Og det er jo. I'll take it. Ja. Det er fint, nej. Det er fint. Oh yeah. Scarfly. Somewhere. Ja, du kan høre den. Jeg tror, den er oppe på de... Føler mig som Harry Potter, der kan høre Horcrux eller sådan noget. Oh, there it is. Dammit, hvordan... No. You need to roll and jump, I think. Eller jeg kunne også bare gå herovre. Ah. Aha. Så smart. Ja, okay, det kunne jeg du også. Så cheap, jeg er. Jeg gider sgu ikke roll. Ja, okay, så skal du bruge den der. They see me roll. Det hele... nu er det inden, jeg ved. Nå, jeg var ikke kommet op endnu. Jeg tænkte lige, hvor fanden er du henne? Kan du komme i gang? Yeah, let's do that, shall we? Kan vi lige cross the street? Jeg kan ikke vende mig til det her dobbelthop, fordi i modsætning til alle andre platformspil, så skal man rent faktisk være præcis. Så man skal sådan hoppe lige, når han vil. Eller lige, når han er klar. Og det er så over ved den her runde til, ja. Got it. Nail it. Okay. No. Dammit. Oh, den døde. Kommer jeg lidt tilbage igen. Watch out for them fish. Oh no. Shit. Åh, skavlefly. Jeg mente, at du havde taget den. Ja, nej, jeg tror ikke, jeg havde været dernede. Sure. Ja. Nå, jeg tror, jeg frygte lige, at jeg ikke kunne komme op herfra, men... Skal bruge noget blå ego, kan jeg se? Ja. Godt observer. Hvad? Kan man så sige? Kan man så sige, ja. Flere steder med... Læner, der er spændt ud, og minder om trommeliner eller andet. Something like that. Kan man så sige? Kunne det ikke bare ikke have været én stor trommelin? Så jeg tager mig hele vejen op i stedet for en... Aha, så kom vi ind på vores lille samtale om, om tog igen. Oh. Jeebus. Så.
så. Ja, okay. Det var så den, der jeg startede med at finde. Godt så. Det kan vel også være den. Det må være den sidste, så er det ikke? Åh, oh, forhåbentlig. Ja, ja. It's all coming together now. Ah, ellers så sender den garanteret videre til The Village. Mm-hmm. Skal man fortsætte der? Garanteret. Så håber jeg sgu ikke. Hope not. Åh, oh, og certainly hope not. Nå, jeg tror du har set et eller andet, jeg har overset. Åh! Oh. Kan du slå fisken ihjel? I'll try. Åh, oh, det kan man. Ja, yeah, ja. Stupid fish. Åh! Oh. Coolio. Hvor meget er det grønne ego egentlig, man skal have for at ligesom få et ekstra liv? Sådan. One up! Åh oh, nej, det er trademark. Det er Nintendo. Hvorfor så? Jeg tror, er det ikke 50? Fordi jeg mener, at da vi jo, har fået det er godt. Så... Ja, så stod på 50, ja. Bam! Er I så glade? Er I så glade, der er Village? Ja, nu må det da køre det hele godt der. Godt synkroniseret. Mm-hmm. Det passer bare til punkt og prikke. Ja, ja. Sådan. Det giver mening. Det er windbag. Skal vi høre det? Gå tilbage til The Mayor. The Mayor. The Mayor. Han tror, han er noget, selvom han bare går og brokker sig. Fed fucking nar. Fucking er grådig, fordi han er 90 år på sig også. Du er godt. Ej, efter borgmesteren, ikke? Rolig nu. Det var... Ja, den der er. Ja. Ja, selvfølgelig det sted, hvor der kom ind. Ja, det er det, var. Lorte tandhjul. Hvor du dog gammeldags. Du skulle være borgmester. Det er godt. Det vil jeg ikke se herfra. Åh, oh, han har en power cell i hatten. Power cell. Så skal vi lige snakke med ham så også. Så overtager du stikket. Kan jeg lige se, hvor langt vi er optaget. Shiny hat. Mm. Oh, nice. 10 og 9. Vel, lad os snakke med ham igen. Ja. Oh shit. Altså ja, jeg har en masse af de her æg, men du kunne også bare få dem selv, ikke? Mm. Du så ikke, hvor mange der var lige ude fra dit hus. Nej, okay. Nej, jeg gad ikke gå så langt. Jeg skulle bare gå rundt i en ring her. Går faktisk ikke rundt i en ring. Bare nej, frem og tilbage. Går bare frem og tilbage. Det gør han stadigvæk. Burde du ikke være glad? Måske er nervøs. Nå, åh, nu skal vi tage det båden. Det næste valg kommer snart. Jeg slår aldrig bare Obama. Jamen, skal vi så lidt begrænse, hvor mange der kan stemme på ham, når der kun bor og har været 5 personer i byen? Ja. Fik vi også lige putte vores twist på politikken her i Jack and Daxter. Ja, det er også snyd, når Barack Obama går rundt og bruger Dark Ego. Oh, oh, you didn't say that. Shit, son. Oh, Misty Island. Ja, så bliver det mørkt, hva'? Kom, jeg tror, det er, fordi det er sådan lidt misty, ikke? Ja, misty. Oh, du mener, pause. Oh, spot ud. Du mener hende fra Pokémon? Selvfølgelig. Ja. Ha, me too. Haha. Ah, ja, vi er tilbage igen. Jo, hvad nemlig. Det havde jeg glemt. Back to the beginning. Back to the future. Eller lige, Jake. Back to the... Ah, okay. Jeg er altid så grundig med sådan noget, men... Truth be told, så behøver jeg ikke. Hvad er det? Det er sådan skuffende. Det er også noget af det mest irriterende, når man ligesom dig er på... shit. Nej! Damn it. You got it. You got this. Så bare frem, og så... Ah. Oh. Au. What the fuck? Kan du ikke bare crouch down? Så jo. Yeah. We got him. Maybe not the way we this. Were supposed to be. Okay. We got him. You got this, Kasper. You got this. Oh shit. Hvordan skal jeg to slag her? Ej. Der var det der dumme dyr. Højden. Er der en speciel måde, man skal fange den på? Jeg tror bare, man skal løbe hurtigt. Løbe efter den. Op ad en hel masse forhindringer. Gode gamle kapløb. Så er der selvfølgelig en hel masse fjender på vejen, så ja, ja. De gider jo selvfølgelig ikke tage sig af den der. Det er den jo ikke noget imod. Nej. Det er den jo bare ligeglad med. Awesome, awesome. No! Oh, okay. Ja, yeah, nu. No. Nice. Det er en dejlig lyd, egentlig.
Den er når den stønner, eller... Ah, men den det der, det? Når man lige får samlet de der omstar. Hvad fanden laver du derovre, Miskel? Kom, kom op! Nej, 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 snak, man lige slår hatten af. Ja. Super, super lækkert. Jeg må tage hatten af for dig. Det er sjovt, Christian. Det er sjovt, fordi det er sandt. Oh no. Jeg lønsker en hat. Oh shit, han sidder og venter. Og den fucking kat irriterer dig på den anden side, sådan, haha, du tør ikke komme over. Nå, man kunne bare gå ned i det. Det er kviksand. Eller jeg tror, det er kviksand. Jo, jo, det ligner. Jeg ved ikke, om du dør. Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, vi skal teste det.